Nu skal I se noget, som er almindeligt i London og Paris, men ikke så almindeligt herhjemme. Nu vil jeg ikke sige, hvad det er. Jeg vil bare sige, her er The Funny Funds. I get too hungry for dinner at 8. I love the theater, but never come late. I never bother with people I hate. That's why this lady is a tramp. I don't like crap games with barons and earls. Won't go to Harlem in ermine and pearls. Won't dish the dirt with the rest of those girls. That's why this lady is a tramp. I like the free, fresh wind in my hair, life without care. I'm broke, that's oak. Hate California, it's cold and it's damp. That's why this lady is a tramp. Wichita's one and only Burlesque Theater presents Miss Gypsy Rose Lee. Sing out, Louise! Let me do a few tricks, some old and then some new tricks. I'm very versatile. And if you're real good, I'll make you feel good. I want your spirits to climb. So let me entertain you, and we'll have a real good time. Yes, sir. We'll have a real good time. The Alhambra Theater of Philadelphia in the city of brotherly love brings you our featured attraction, Miss Gypsy. Tak skal I have. Kom herhen, tøser, eller hvad jeg skal sige. Det er så Jean Lafontaine, der står her, og Martin Larsen, der står der. Okay. Og hvad får, tak for nummeret, hvad får så nogle penge unge mænd til at klæde sig ud i dametøj? Ja, hvorfor spiller folk golf? Ja, det er også rigtigt. Ja. Det er svært at svare på. Nej, det er det sådan set ikke, og det er... hvis vi skulle lave det samme, altså nu, vi kan godt begge to lide at stå på scenen eller bygge det op. Det er sådan set mere at bygge tingene op. Hvis vi skulle gøre det som mænd, så har vi faktisk ikke så mange muligheder. Det er nemmere at lave forskellige roller som kvinde, så du har ikke lov til som mand at klæde sig ud på så mange forskellige måder. Der er kun ølvommen og den slanke mave, ikke? Der er simpelthen så meget forarbejde her, som er spændende og kreativt i at finde kostymer og... Jeg ved, I har lavet et nyt show, som I rejser rundt med nu, fra nu af. Ja. Hvor meget har I offret på kostymer? Slag på tasken. Det er ikke gjort helt op endnu, fordi de er ikke færdige, selvom vi har premiere på lørdag, men omkring en 50-60.000 ligger der op på efterhånden. Koster så meget? Til det nye show. Ja. Og hvor tager I rundt og optræde? Vi starter den 8. november i huset i deres teatersal, og så er det forskellige steder, caféer og diskoteker osv. Den måde, som I laver dragshow på, er det sådan en måde, som... Det kunne man godt få en mistanke om, når man lige så det her lille klip her, at I gør lidt grin med genren som sådan? Ja, det kan man roligt sige. Altså normalt handler drag så meget om at stå og vise ben og være sexet. Ja. Det gør vi også, men ikke så overdrevent, så vi prøver på ikke at være så selvhøjtidelige. Mere at lave fis med det. Altså selvfølgelig have de flotte numre, men samtidig have nogen, hvor man ikke kan lade være med at grine. Altså. Ja. Nogle parodier selvfølgelig, ja. Det skal passe til alle. Er I skuespillere, eller vil I gerne være det, eller hvordan? Vi er ikke skuespillere, men vil frygtelig gerne være det. Ja. Det er jeres vej ind i det her, faktisk. Det er sådan en autodidakt. I er autodidakt, og så håber I på, at det kan føre til en karriere. Ja. Tak fordi I kom herind. Held og lykke med jeres sæson, jeres show. Mange tak. Når vi vender